højsommer. Et sted i Gribskov. Skjult for de fleste menneskers øjne udspiller der sig her, ligesom i vores verden, scener fra et drama og en komedie, om kærlighed og had, om kampen for tilværelsen. Det hele foregår klods op og ned af os mennesker, tæt på storbyen, men alligevel meget beskyttet og utilgængeligt. Hvis man bevæger sig forsigtigt og med tålmodighed, kan man nok få lejlighed til at se de små dyr, konstatere, at de virkelig ligner små dinosaurer. I biologibogen læser vi, at de er vekselvarme dyr, som ikke har følelser eller tanker som os andre. Men vi har set, at de lever et liv med mange oplevelser, der ikke er så forskellige fra dem, vi mennesker har. Er det dem, der tænker, eller er det os, der digter?